Nå. Har du dem alle sammen, romkugle? 1, 2, 3, 4, 5 og 6 fjæsingbamser. De er der alle sammen. Det var godt. Dellekaj og Romkugle er på vej hen til Piratland med en hel masse fjæsingbamser. Håndværkerne i Jesperhus skal lave den nye piratforlystelse. Og Dellekaj og Romkugle har lovet at vise dem, hvor fjæsingfigurerne skal stå. Men først skal Dellekaj lige vise Romkugle noget mega sejt. Har du set, at piratskibene er blevet malet? Wow, hvor er de flotte. Så kan børnene selv bestemme, om de vil være rød eller blå. Og der er også en enkelt grøn båd til Admiral Fjæsing. Åh, så bliver han glad, var. Ja. Det er næsten synd, han ikke selv er her, så ja, han selv kunne se den. Det er synd. Dellekaj og Romkugle går videre mod Piratland. De lægger slet ikke mærke til, at nogen holder øje med dem mellem piratskibene. Her skal den første fjæsingfigur stå. Åh, sejt. Så kan den stå og tage imod alle de børn, der skal ind og prøve rødspætte og romkugles skattejagt. Ja. Kom nærmere, kom nærmere. Den, der finder skatten, vinder konkurrencen. Boing! Når piratforlystelsen åbner, skal man sejle ud på skattejagt i de røde, blå og grønne piratskibe. Men lige nu er forlystelsen tømt for vand, fordi den er ved at blive lavet om. Hvor var det nu, den næste fjæsingfigur skulle være? Den skal være lige der. Og så skal den kæmpe med en kæmpe stor krokodille. Nå ja. Og så kan man se hans underhakker, fordi at krokodillen har bidt hans bukser i stykker. Han er altså en værd fjollegøj, ham fjæsing. Yeah. Det er godt, han ikke kan høre, vi står her og griner af ham. Ja. Nå, den næste fjæsing, den skal være den her vej. Så kom med mig. Ja. Deroppe i grottens ene øje, der skal fjæsings bagdel hænge, fordi han tror, han har fundet en genvej. Men så sidder han bare fast i stedet med sin store, grønne mås. Men Romkugle, hvordan i alverden skal vi komme helt derop med den næste fjæsingbamse? Vi sætter den bare her. Her skal fjæsingens sko nemlig stå. Den har han tabt, fordi han spjætter så meget ved benene. Ja, så kom vi ind i hulen. Nu er du ikke bange, vel, Romkugle? Nå, nej, nej. Der er jo lys herinde. Det er for, håndværkerne kan se noget, når de arbejder. Vi har sat tre bamser. Så er vi allerede halvvejs. Ja, og den næste fjæsingfigur, den skal stå lige her på kanten. Han står lige herover og kigger med forelskede øjne over på en smækker, lækker lille havfrue, der sidder i hulen herover med muslingeskaller på babselutterne og det hele. Ja, han kunne helt sikkert godt tænke sig et kys fra havfruen. Ja. Men det kan han altså ikke få, for havfruen er ikke kommet endnu. Nå, men så kan han få et lille kys af Dellekaj. Og her er det allervildeste. Her i midten af grotten finder fjæsing piratskatten. En piratskat fyldt med guld og sølv. Ja, ja. Men husk nu, at fjæsing han vender på hovedet, fordi at blæksprutten har fået fat i en af hans ben med sine 8 lange fangearme. Jeg er egentlig glad for, at den blæksprutte ikke allerede er kommet. Romkugle, det er jo bare en figur. Nå, ja ja. Men alligevel. Nå, lad os finde ud af, hvor den sidste fjæsingbamse skal være. Hov, se lige der. Nej, det var da mærkeligt. Der er allerede en figur. Den ser virkelig livagtig ud. Nej, jeg ved nu ikke rigtigt. Jeg synes ikke, han ligner. Han er alt for skæv i ansigtet. Ah! Nej! Romkugle, gør det! Romkugle, vent! Vent, Romkugle! Jeg prøver at løbe i træsko, ikke også? Og sådan gik det til, at fjæsing gav Romkugle og Dellekaj en ordentlig forskrækkelse. Heldigvis fik de sat alle fjæsingbamserne de rigtige steder, så forlystelsen kan blive færdig til tiden.
Inden længe kan du også komme og prøve rødspætte og romkugle skattejagt, hvis du altså tør.